Hvad så? Så er vi klar igen. Topform. Simpelthen. Aldrig. Never better. Ny hyggen. Nyt grej, det er jo altid godt for motivationen. Det vil man bare. Det er fordi man vil. Det er fordi man går definitivt altså kørt med i sin sport. Kørt med halvanden bar på forhjulet og en bar på baghjulet. Den her, det er den her knækket hernede. Og der er den knækket. Ja. Hvor meget tryk skal der være i dag? 3. 1,8. 3,5. Alle, 3,7 i det står på dækket, ikke? Mindst, nej, det er mindst 2,5 står der. Ring mørket, så er vi klar til årets... Ja, nu er en halv time til start. Det er over 24 timers løb. Og vi er der en mand, der er i form. Det er ikke mig. Så det er spændende. Så sidder alle de andre og baryler herover. Det er heller ikke mig. Klar os. Fint, ja. Så har vi Mr. Slim. Mr. Slim Fit. Så er det kun ham, der er i form. Veteranfeltet. Christian Helveg, han er klar. Vi kan se, om der er en lille smule ryster på benene. Er du klar, Helveg? Ja. Sådan. Jeg er klar. Ja. Er I klar til hæb? Jeg er helt klar. Det er godt. Jeg er helt klar. 5, 4, 3, 2, 1. Værsgo! Det er vel ordentligt hånd, kære venner. Så er start gået til års 24 timer fred. Jeg er 24 race, kære venner. God tur alle sammen. Sådan, Helveg. Bare giv den gas. Hvad så, Mikkel? Spurtpræmie. Hvad så, Mads? Hvad så, Mikkel? Hvad siger du? Første omgang? Vel overstået? Ja, det var ikke så godt. Okay, jeg bliver lukket ud af dækken. Jeg hopper rundt den sådan... Ja, der er mange rødder. Der er mange rødder og meget ujævn, så... Jeg kører jo normalt med lidt lavere dæk, så det kan godt mærke, at jeg bliver lidt mere ud. Okay. Det bliver 40 minutter? 41. 40, ja. Det var det samme som mig, stort set. Jeg tror, jeg var 40. Du kører 39, tror jeg. Så det er okay. Sådan der, Mads. Det er godt. Super. Sådan, Mads. Lidt lavere gear der. Don't kill yourself. Og så Jan Ullert. Go hammer! Giv den gas! Han flyver jo. Han gik det? Første runde. Det er smadret i ryggen allerede. Du skulle først være kommet på 5. og 6. runde. Ja, sådan er det. Også mig. Hvad blev tiden? Det ved jeg ikke. 48 måske. Jeg tror, det kommer ikke. Jeg har ikke kigget efter det. Jeg har ikke nettet. Og min GPS, den glemte jeg at skulle tage. Så den har jeg først fået på her. Jeg tog et minut ud, og der havde jeg 46 og et andet på. Okay. Det er noget siden de der luftbaner, hvad hedder dem der foran os? Kanderne, vinden. Ja, de har
Har de mere end ét hold? Det tror jeg ikke, de har. Det er ærgerligt. Nej. Det er lige længe siden, den tjekkede igennem, nemlig. Ja. Hvad omgang er det, du skal ud på? Nummer to. Så nu går det. Nu kommer det til at gå stærkt. Nu kommer det til at gå. Ja, nu gør det. Ja, det er lige opvarmning. Nu er jeg ligesom i race mode. Er du nervøs for Mads, om han sætter for meget tid til her? Nej, det er jo som det er. Sportschefen har nok udsendt et træningsprogram lidt tidligere næste år. Så skal man indrapportere det via Indovrunde, så vi kan følge med i forberedelsen. Ja. Så skal man lade være med at få børn og købe hus. Udover det, så ser det fornuftigt ud. Men vi kunne godt tænke os, at han kom ind nu. Specielt nu, hvor vi er blevet overhalet af dem, der lå lige bagved os. Så kunne det være rigtig dejligt. Godt kørt! Vi var helt nervøse, jeg tænker. Hvad var der galt med Mads? Ja, men på kramper. Jeg må hen. Hvor er du kramper henne? Er det godt? God tur. Det er omkring 42. Endnu en god tur. Ja, det gik. Det gør bare. Det var fedt. Det godt. Godt flow hele vejen, og ikke antydning af kramper eller noget. Nej. Bare rulle. Ja, det er godt. Nej, det var sandt. Ved du, du ikke lyset tændt? Overhovedet ikke. Det var spild. Ja, det er med. Ja. Men der er masser for brug for den nu, tror jeg. Ja. Det er lige her omkring. Ja. Skift. Godt. Jeg tror, vi har lavet et pænt hul til... Du lavede et hul på 2 minutter. Ja. Ja. Jeg tror, han havde defekt. Var det ikke det med noget grønt tøj? Jo. Jeg tror, han stod stille der overhalet. Ja. Jeg tror, jeg hentede på dem, men... Du hentede på dem helt sikkert. Ja, men... Det var hurtigt ham, men ham der, deres næste mand, Martin, som faktisk kommer der, ja. Nej, det gør han ikke. Han har så kørt lidt ind på vej. God tur, og sporet er ved at være godt igen. Er du i form? Ja, det synes jeg. Det er lige fint. Hvad bliver tiden? Hvad ved du? Vi kørte lige omkring 45. Så det var okay. Det var godt. Vi har lavet et godt hul ned til dem, der er efter os. De havde ikke... Da jeg gik over fra, der havde de ikke fået forvarsel endnu. Okay. Så det er vist okay. Kører du stadig på masses? Stik? Nej, jeg har skiftet på min egen, og det er fint. Okay, det går fint nok. Ja, ja, der er ingen problemer i det overhovedet. Okay. Du kan godt finde reseren frem igen, tror jeg. Ja, du kan også tage nogle gange på den. Kører lige lidt hurtigere. Jeg tror, at rejse er okay. Så lige ind og kigge lidt på tiderne derinde. Jeg har sagt, at Mads han godt kan klæde om. Og... Ja, det er super. Ej,
Og slange med Mads. Ja. Og skum også. Det her også, det er rigtig lige. Nej, men hvad du skal sende gas? Ja. Ja, du må vente stedet for. Det er så kommer de lige på igen. Ja. Slange skal jeg også beholde. Ja, og det er vist næsten var helt galt. Du må bare, hvad hedder det, rykke det der bånd ud. Ja, du må bare rykke det bånd ud, der er der i. Ja, ja. Så er det nu. Kom så. Så, Carsten. Så skal du lige ved at være lidt mør, må jeg nok sige. Nej. Høj kæft, mand. Men det er bare sjovt, det er, når man står i målområdet, så tænker man, høj, jeg gider bare ikke. Og så når man først ligesom er kommet i trådet derude af, ja, ja, så er det bare, altså, så ved man bare, så bare med at give den så meget, man kan. Ja, så skal du nok ikke. Får ikke så meget skyde med mere? Nej, det er sgu. Jamen, jeg ved ikke, jeg tror også, jeg gør meget for at ligge og køre lav gear op af, op af de lange sejtræk. Ja. Og så Så for at få godt rullet. Ja, nemlig. Fordi man kan godt køre det der nu. Man kan køre rundt i svingen der. Der er faktisk kun den der... energi der, ja. Og så er det faktisk kun den der, hvor man lige kommer kørende op. Og så er det sådan meget steg, eller næsten... Hvad 90 grader, og så går det sådan op med rød og sådan noget der. Den trækker op af, den er sådan rimelig løs også. Den trækker op af mosjebakken. Ja. Jeg kørte halvt op faktisk, og så hoppede af. Så det gav mig lige det. Men det er et eller andet spil, det er også et eller andet der med. Jeg tror faktisk... godt, jeg kunne køre den, men lige pludselig bliver det bare mentalt, hvor man siger til sig selv, ej, jeg er egentlig ret, jeg er egentlig ret. Og så er Team Knu. Sådan, Mikkel! Og så Carsten. Flow, flow, flow! Åh, oh, Carsten! Det var godt nok. Det var tæt. Det var fandme meget tæt, mand. Ah, jeg gav ned og hugge mig også. Han kørte fandme forsædet gården lige hernede over det sidste. Ja. Ja. Det var lige der, han kørte forbi. Ja. Jeg så ham nemlig lige ude på den der, hvad hedder han, Lasses knold der, ja. Der. Og så gav alt hvad jeg kunne op ad den sidste bakke, og så ned over der ved... Så tog han der ned ad bakke faktisk? Han tog mig lige herovre. Ja, okay. Lige ad bakke, ja. Og kom også lige forbi to langsomme, der. Nu må han lige foran først der. Ah, det er godt gjort, Karsten. Det var fandme tæt. Vi troede ikke, det havde været så tæt. Nej, det var hold kæft, han var også bare ved med at... Jeg turde næsten ikke kigge tilbage der. Og så lige der på Lasses knold, der kommer lige en usving der, så kan du se den grønne hjelm, så... Det kan ikke være mange sekunder. Nej, det kan det jo ikke. Det er godt klaret med femtepladsen, anyway. Tænk mig at sige. Hold da fast, mand. Jeg havde faktisk gode ben den her gang. Ja. Det kunne jeg mærke. Ja. Det kørte for mig. Ja. Så altså, jeg tror, hvis jeg kunne have kørt op af den der musbjakken der, ja. Så havde den været der, men det kunne jeg sgu ikke. Nej. Så har vi kørt så længe, ja. Og så er det så også nogle marginaler, ikke?